Jamen, tak fordi jeg må få lov til at dele her i aften. For et par uger siden, så var jeg til folkemødet på Bornholm. Og folkemødet på Bornholm, det er sådan en stor kæmpe, hvor alle mulige politikere, NGO'er, organisationer, 110.000 mennesker, de samles på den lille klippeø i Allinge. Og så er der masser af debatter rundt omkring. I Frikirkenet-regi, så er vi gået sammen med en række kirkelige organisationer, og så har vi vores eget telt, hvor vi arrangerer vores egne debatter. Og der har vi arrangeret en debat omkring køn. Er køn noget, der er biologisk bestemt, eller er det noget, som vi selv vælger? Og jeg havde inviteret et par forskellige deltagere, blandt andet så havde jeg inviteret generalsekretæren fra LGBT Danmark, Susanne Jespersen, og så et par stykker andre, og så var der en fra Kristeligt Dagblad, der styrede selve debatten. Og det blev en livlig debat. Vi havde de første, altså teltet var sprængfyldt med mennesker, og de to forreste rækker, det var mennesker, der sådan var rimelig farverigt klædt på. Der var en hel del fra sådan fra det transseksuelle miljø, kunne jeg ligesom fornemme. Og debatten, den gik sådan, den var intensiv. Det var respektfuld, men den var intensiv. Og bølgerne kørte højt. Jeg sådan på forhånd så ligesom tænkt, inden jeg gik ind til debatten, så jeg tænkt, altså den her debat, i et eller andet sted, så følte jeg mig nok sådan lidt truet, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi at med den debat, der foregår omkring køn, så oplever jeg det nogle gange lidt som en trussel imod det syn, som jeg sidder inde med, og som en stor del af frikirkerne tænker jeg, at Gud har skabt mand og kvinde, og at det er noget, som er givet os, og der er ikke alting, vi bare kan pille ved. Individet har rigtig mange rettigheder, men der er nogle ting, vi er nødt til at kende, er givet til os. Og det synspunkt vil jeg gerne forsvare, og det gjorde jeg så. Tony Jakobsen, som er frikirkenets formand, han var også med. Og efter debatten, så spurgte jeg sådan, hvordan synes du så, det gik? Og han synes jo sådan, det gik okay. Men han sagde til mig, du var lige lidt mere aggressiv, end jeg lige havde regnet med, du var. Og det tænkte jeg sådan lidt over. Og så har jeg så dog gjort det kloge, at inden debatten, det var da utroligt med den vand der. Jeg tror, vi finder på noget andet med den vand. Den vil ikke drikke så meget, kan jeg se. Bare sæt den på gulvet, så. Sådan der, tak. Så heldigvis havde jeg gjort det kloge, at jeg havde inviteret Susanne Brander Jespersen fra LGBT til frokost. Jeg sagde til hende på forhånd, så sagde jeg så, efter debatten må jeg ikke invitere dig ud på en frokost. Og det var så ja til, hun sagde, jeg er jo uddannet konfliktmægler, og derfor så ville jeg være et skarn, hvis jeg ikke tog imod et tilbud om en eller anden form for dialog. Og det gjorde vi så. Og jeg har fået lov til at fortælle den her historie her, så det er helt med hendes all right til det. Og så sad vi i halvanden time i klipperne ude i Allinge og talte sammen omkring homoseksualitet, omkring kristendom, og hvorfor vi egentlig står et eller andet sted, hvor vi står sådan lidt og nogle gange frygter hinanden. Susanne siger til mig, at vi er ligesom to grupper, der frygter hinanden. Hun siger, hvordan kan det være der, hvor at de kristne ligesom går frem i Afrika, der bliver de homoseksuelles rettigheder presset tilbage. Og vi havde en meget, meget god snak. Jeg siger til Susanne, jeg er en konservativ kristen. Jeg foretrækker at kalde det for en klassisk kristen. Jeg bliver aldrig en liberal kristen, men jeg vil til hver tid kæmpe for dine rettigheder til at være homoseksuel. Til hver tid kæmpe for det. Jeg vil nok ikke kæmpe for alle dine rettigheder, men der er mange af dine rettigheder, jeg gerne vil kæmpe for. Og det, der kunne være vildt spændende, det var at sætte sig ned og sige, hvilke områder er vi faktisk enige om? Og hvilke områder er vi ikke enige om, men hvordan kan vi talesætte det på en respektfuld måde, så vi faktisk forstår, hvad den anden part siger? Og så aftalte vi at mødes igen, og det gør vi så her til august. Det, som den lille oplevelse her, den gjorde ved mig, det var, at vi havde en debat, hvor jeg stod på min grund og stod fast for det, jeg tror på, og det, jeg er virkelig, som jeg ved er vigtigt, det stod jeg på, og der var en intensiv debat. Bagefter så mødtes jeg med Susanne, talte med hende face to face, øje til øje, og der opstod der altså bare en tillid. Der opstod der en åbenhed, der opstod der et hjerte-til-hjerte-samtale, hvor vi pludselig kunne tale meget ærligt og meget frit, og der blev knyttet nogle bånd. Jeg aner ikke, hvad den relation fører til. Jeg er godt klar over, at det er godt, at det er rigtig godt, at der er den dialog mellem LGBT's generalsekretær og frikirkenes generalsekretær. Det er godt, og det er fint, men jeg er samtidig også lidt nervøs. For jeg tænker på, nu får vi en god relation, det er godt, men hvad må det føre til? Hvad bliver jeg sådan selv taget lidt med i svinget et eller andet sted? Eller hvor bevæger det sig hen af? Så jeg kan godt mærke sådan lidt en, okay, må vi se, hvad det udvikler sig til. Når vi siger Jesus for alle, så kan vi godt alle sammen sige amen, eller de fleste af os herinde vil sige amen, det er rigtigt, det er godt, Jesus for alle. Men samtidig med, at vi siger Jesus for alle,
så følger der et kald med, eller en forpligtelse med. Hvis vi siger det, Jesus for alle, så følger der en forpligtelse med, der hedder, at vi samtidig skal give plads til alle. Fordi hvis Jesus er for alle, så indebærer det jo, at vi har fællesskaber, og at vi har liv, som har plads til alle de mennesker, som Jesus så er for. Og det er ikke så nemt. Spørgsmålet er egentlig, om vi overhovedet orker det. Fordi det er en sag at give plads til de mennesker, som er ligesom os. Og det er en sag at give plads til de mennesker, som et eller andet sted måske er kommet til os for at få hjælp, eller som vi har rakt ud for at hjælpe. Det er en sag, fordi der er vi stadigvæk et eller andet sted sådan i den sikre zone. Der er vi stadigvæk et eller andet sted, hvor vi har styr på, hvad der sker. Men i det øjeblik, hvor der kommer mennesker, som er anderledes, dem, der kan gøre os usikre, dem, der kan intimidere os, der, hvor vi ikke er helt sikre på, hvor de er i deres kristne vandring, vi ved ikke helt, hvor de er kommet fra, de mennesker, hvor vi kan blive en smule nervøs, om vi nu kommer til at gå på et kompromis ved at være lidt for tæt på de her mennesker, har vi der også en villighed til at være åben. Jeg tror, at hvis vi tager det seriøst med at sige Jesus for alle, så har vi brug for nogle hjerter, som er i brand, som er dagens tema. Men jeg tror på hjerter, som er i brand, det er bevægelige hjerter. Det er hjerter, der kan bevæge sig, og som ikke er fastlåste, men som er villige til at tage en chance og villige til at tage en risiko. Fordi et bevægeligt hjerte, hjerter, der er i brand, de har et mål, og de er villige til at tage de krumspring, der skal til for at nå hen til de mål. Et menneske, der elsker hvis en mand elsker en kvinde, hvis vi nu så tager den konstellation. Hvis en mand elsker en kvinde, så er han klar til at gøre, hvis han er en ordentlig mand, og det er vi selvfølgelig, ikke også? Så er han klar til at gøre, hvilke krumspring, der skal gøres, for at få lov til at fortælle sin kærlighed til denne kvinde, og få lov til at få hende. Et hjerte, der er i brand, er et hjerte, der er klar til at tage krumspring, for at nå de mennesker, som det hjerte elsker. Men det er ikke let. Det er absolut ikke let. Så i aften vil jeg gerne dele med jer nogle eksempler, nogle principper fra det gamle testamente, nye testamente, fra den nye testamentlige kirke, der viser, at vi ikke er de første, der har den udfordring så langt fra. Vi er faktisk utroligt trygge og sikre, sådan som vores sådan generelle frikirkelige landskab er. Så er vi på meget, meget tryg grund i forhold til, hvordan den første kirke havde det. Men jeg kan godt tænke mig, at vi prøver at kigge på, hvordan de havde det. Godt tænke mig at prøve at kigge på, hvordan navigerede de egentlig i det, og hvad kan vi lære det, og hvordan udfordrer det os til at være kirker og være mennesker, hvor vi tror på Jesus for alle, og dermed er vi også villige til at give plads til alle mennesker. Hvis jeg skal komme med en lille bekendelse, og det skal man nogle gange, så dengang jeg hørte temaet her, Jesus for alle, så lige da jeg hørte den, så tænkte jeg sådan, jamen, de skal også finde på noget nyt hvert år. Undskyld. Alle jer, der har brugt timer i bøn og faste for at finde den titel. Men det må jeg indrømme. Det tænkte jeg sådan lidt sådan der, og så kiggede jeg lidt på plakaten, så tog jeg, det var lidt forskellige plakater, og så tænkte jeg, kan jeg vide, om jeg kender nogen af dem, der er på plakaterne? Det er så åndeligt, som jeg var der. Så blev jeg spurgt om at tale, og tak og lov for det. Så tænkte jeg, så må jeg hellere sætte mig lidt mere ind i det. Det er ikke et eksempel til forbillede, til efterfølgelse. Jeg beklager meget. Men da jeg så faktisk begyndte at sætte mig ind i det, så blev jeg enormt grebet af den her titel, Jesus for alle. Fordi det gik op for mig, at Jesus for alle er en af de sådan virkelig revolutionerende ting ved kristendommen. Hele vores samfund er præget af Jesus for alle, uanset om vi er troende eller ikke troende. Hele den vesterlandske kultur er præget af Jesus for alle. Fordi Jesus for alle i den tidlige kirke, det betød nemlig, at Jesus var for alle. Han var for mænd, han var for kvinder, han var til børn. Han var der for, at selv de små børn, de skulle få lov til at få opleve værdighed og respekt og kærlighed. Jesus for alle, det betød, at romerne for eksempel, de troede ikke rigtigt på, at børn under 2 år var rigtige mennesker. Og hvis du derfor var en romersk far, jamen så var du klar til, at hvis dit barn var under 2 år, og det var handicappet, eller du ikke havde råd til det, eller det var en pige, jamen så smed du barnet ud. Du slog det ikke selv ihjel, du smed det bare ud og lod naturen gå sin gang med det barn. Det var den romerske indstilling. De kristne, da de begyndte at blive mange, så var det de kristne, der drog rundt til de steder, hvor man smed børn ud og tog børn og adopterede dem og gjorde dem til deres. Jesus for alle, det gjorde, der kom en værdighed, en respekt omkring hver eneste menneske, som præger hele vores vesterlandske kultur. Jesus for alle, det betød også, at jøder pludselig skulle til at acceptere, de jødiske kristne skulle acceptere samaritanske kristne. Jøderne elskede jo og havde samaritanerne.
Og det var virkelig nogen, som de ikke kunne fordrage at være sammen med, men pludselig så var de brødre, og så var de søster. Lidt efter, så kom grækerne, så kom romerne. Og tænk på de stakkels romere, de skulle jo finde sig i at gå sammen med de der jøder. Altså de der jøder, der gik i mærkeligt tøj, og som spiste mærkelig mad, og som skulle holde alle deres forskellige helligdage. Og lidt efter, så begyndte nogle af romernes slaver at blive kristne. Og slaverne, de var ikke sådan rigtige mennesker. Altså, de var ikke sådan samme niveau mennesker. Der var apartheid gange 10 dengang. Så pludselig så skulle de romerske kristne acceptere, at selv slaverne skulle de til at kalde for brødre og søstre. Det har ikke været nemt. Prøv at forestille dig i de store metropoler, hvilken sammenblanding af alt mulige mennesker og traditioner og kulturer og forståelser og tankegange. Der kan du virkelig tale om at være usikker om mennesker, der intimiderer dig. Tænk, hvis du er jøde, og du er vokset op i en sammenhæng med, at du altid skal spise koshermad, altså du ikke må spise svinekød. Hvis du vokser op i den sammenhæng, og du må ikke være sammen med hedninger, så pludselig hen i kirken, så er du sammen med hedninger, og når de spiser sammen, så bliver det ikke lige sagt, om det nu er koshermad eller ikke er koshermad. Hele den der rejse, den var i de kirker. Hvordan i verden håndterede de det? Hvordan formåede de at have kirker, der var så åbne, der var så brede, der samlede så mange forskellige typer af mennesker til et fællesskab? Hvordan kunne det overhovedet lade sig gøre? Der er tre punkter, jeg gerne vil give på den. Den første finder vi i Romerne kapitel 14, vers 5-6. Der siger Paulus sådan her til Romerkirken, som havde et par problemer med, hvordan man lige skulle håndtere alle de her forskellige forskelle. Så Paulus siger sådan her: en regner den ene dag for vigtigere end andre dage. En anden regner alle dage for lige vigtige. En hver skal stå fast ved sin overbevisning. Den, der lægger vægt på, hvad det er for en dag, gør det for Herren. Den, der spiser, gør det for Herren. Han siger jo Gud tak. Og den, der ikke spiser, gør det for Herren og siger også Gud tak. Det er da sådan en pragmatisme, der er til at tage at føle på. Altså, om du nu spiser eller du ikke spiser, bare du siger tak til Herren. Bare du er Kristusvendt. Hvis bare dine øjne er rettet opad mod ham, og du siger tak til ham, hvis det er den retning, du bevæger dig i, så er det godt. Så er det amen. Så er vi på samme rejse, så er vi på samme vandring. For de første kristne i Rom og alle de andre steder, der var Jesus først og fremmest en fælles retning, frem for at han var en fælles grænse. Det var en retning, som alle de her forskellige mennesker, som ellers ville have gået fuldstændig forbi hinanden og ikke kunne forstå hinanden og ville gå til hinanden usikre. Det var en rejse, hvor de i stedet for begyndte at sige, at vi har en fælles retning. Det er Jesus. Det er Kristusvendt. Det er den retning. Og så må vi finde ud af tingene hen ad vejen. Om vi så skal spise mad eller ikke spise mad, om vi skal holde fri på sabbatten eller vi ikke skal gøre det. Bare du gør det og er vendt mod Kristus. Bare du siger Gud tak, så fungerer det, siger Paulus i den her sammenhæng. Der er også en anden ting, som et andet princip, åndsdrevet. Paulus siger sådan i Romerne til Romerne kapitel 8, vers 14, der siger han, for alle, som drives af Guds ånd, er Guds børn. Det første princip for, at de kunne bevares som en kirke med alle de her forskellige mennesker, det var, at de var Kristusvendt. Det andet, det var, at de var åndsdrevet. Det spillede en kæmpe rolle for dem, at Helligånden var til stede. Hvis du tager Korinthermenigheden, som altså virkelig havde modsætninger. Altså virkelig. I Korinthermenigheden, der havde du folk, der sagde, at sex det er syndigt. Vi må ikke have noget som alt sex. Det var især kvinderne, der sagde det til deres mænd, så ingen sex. Vi skal være hellige Herren. Og så havde du nogle andre herovre, ikke, som sagde, altså sex, det er jo ligesom at drikke noget vand eller spise noget mad. Altså helt alt, det er da helt naturligt. Så vi smutter da lige hen til den prostituerede. Jeg nogle gange overvarmede, det var mændene deroverfra, der sagde det herovre. Det er jeg ikke helt sikker på. Men i hvert fald spændingerne var der, ikke? Og så havde du dem, der sagde herover, altså du skal blive omskåret. Det er rigtig vigtigt at blive omskåret. Så havde du dem herover, der sagde, nej, det der med kroppen, det er ligegyldigt. Bare vi hæver os op i idéernes verden. Op i det åndelige, det er det, kroppen spiller ingen rolle. Og så havde du mennesker herover, som sagde, vi må ikke spise afgudsofferkød. Afgudsofferkød, det er demoniseret. Det er forbi afgudsoffertemplet. Der har man slagtet køerne, og så sælger man kødet, så kan vi ikke spise det kød, fordi det er forbi templet. Det gør vi bare ikke. Og så var der andre herovre, der sagde, ah, sikke noget pjat, altså kød, det er kød, det, jeg kan ikke smage nogen forskel, i hvert fald ikke på min grill, det er helt sikkert. Så det kan vi sagtens gøre. Og for øvrigt, så er der fest hen i templet i morgen, der er ret god, der er en god fest, og der er lidt offringer samtidig med, men det gør ikke noget. Vi tager ind til templet, til augusttemplet i morgen. Det var de spændinger, der var i Korinthermenigheden. Det var en spændende kirke. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har lyst til at overtage den.
Og virkelig spændende. Og så Paulus lærer midt i det hele der, og skal navigere i hele det der spændingsfelt imellem de der ting. Så han skal sige, på den eneste side skal han sige, at sex det er altså ikke syndigt. Du skal heller ikke gå til det prostituerede. Du skal ikke lade dig omskære. Kroppen, den har betydning, fordi Kristus er altså opstået, så kroppen, den har betydning. Og det der kød der, det må du egentlig godt spise, men du skal lade være med at gå til afgudsoffertemplerne. Altså det var, Og hvordan i verden kunne man leve i alt det der? Ja, Kristus vendt. Det var et princip, man også ser meget tydeligt i Korintherbrevet. Paulus peger den mod evangeliet, mod Kristus. At Kristus står central. Og det andet, det er så åndsvendt, at Helligåndens gaver var i funktion. De elskede åndens gaver i Korintherne. Så de havde alle de åndsgaver, så de oplevede jo, at jøder kunne få et profetisk ord. Græker kunne få en udlægning. Og de oplevede, at Helligånden den virkede. Der var en meget stor respekt for åndens virke. Og det, at ånden gik sådan på tværs, var på en eller anden måde det, der gjorde, at den her kirke, den havde en fælles retning, på trods af den store forskellighed, som den respekterede eller repræsenterede. Og så et tredje princip, som var der, det var kærlighedsbevæget. De var kristusvendt, de var åndsdrevet, og så var de kærlighedsbevæget. Hvis vi nu tager Korinther-menigheden som et eksempel, fordi det er en fantastisk, læs Korinther-brevet, favoritbrev, det er et fantastisk brev. Og der står rigtig mange fantastiske ting, hvordan Paulus navigerer. Bare hiv et enkelt princip ud, hvordan han navigerer det her. Det her med at være kærlighedsbevæget. For eksempel, når han skal håndtere det her med, må man godt have lov til at spise afgudsofferkød, der har været offer til afguderne. Er det okay? Altså stort set alt kød, man købte på markedet dengang, det havde været forbi afgudsoffertemplet. Var det okay at spise det? Nej, sagde de herovre. Vi støtter afgudstemplerne, og det er demoniseret, det vil vi ikke. Ja, sagde vi herovre, fordi Gud har skabt det hele, og derfor kan vi nyde det hele. Og Paulus er egentlig enig med dem herovre. Han er egentlig enig med, at ja, Gud har skabt alting, og vi skal passe på, at vi ikke ser dæmoner overalt osv. For så er vi det enige. Han vil ikke have, at de gik afgudsoffertemplet. Der gik de for langt, men han var sådan set enig. Men hvordan opfordrer han dem til at håndtere det her? Prøv at høre det her vers. Og jeg har oversat det sådan en lille smule frit fra en af de græske grundtekster. Ikke fordi jeg kan græsk, det lyder alt for flot, men en engelsk oversættelse, som jeg så oversat til dansk. Fordi den har sådan en lille twist, som jeg synes er utrolig flot. Den her går sådan her. Hvad angår det kød, som har været offer til afguderne, så ved vi, at vi alle har kundskab. Kundskaben, den gør indbilsk, men kærligheden, den bygger op. Hvis nogen mener at vide noget, så ved han det endnu ikke sådan, som man bør vide det. Men den, der elsker, ved. Og jeg elsker den her lille sætning. Den, der elsker, ved. I den danske oversættelse, der har den en lidt anden twist. Men i den her oversættelse, den, der elsker, ved. Det, som Paulus siger til menigheden her, det er, at du kan jo egentlig godt have ret. Det kan godt være, at du har ret i, at det er okay at spise dit afgudsofferkød. Du kan godt have ret, men på bundlinjen tager du stadigvæk fejl. På bundlinjen er det stadigvæk forkert, din konklusion, og du er nødt til at erkende og sige, okay, det her, det var en anden retning, vi skulle i. Paulus siger, ja, vi må godt spise afgudsofferkød, men, siger han sådan her, lidt længere nede, hvis mad bringer min bror til fald, så vil jeg aldrig i evighed spise kød, for ikke at bringe min bror til fald. Paulus var kærlighedsdrevet. I den her kirke med alle disse forskellige mennesker fra alle mulige walks of life, der siger Paulus, ved hvad, I er nødt til at sætte kærligheden først. I er nødt til at leve med, at I bliver ikke altid enige. I ser ikke ens på tingene. De er nødt til at klare at forstå. Det vigtigste for jer, det er, at kærligheden er der først. Nogle gange, så kan vi tænke, at nogle gange kan jeg blive spurgt, er du ikke bange for at komme til at gå på kompromis med nogle af ting, du laver i frikirkenet nogle gange? Hvortil at jeg svarer, at den største fare, som kirken har for kompromis, det ligger ikke i teologien, det ligger i relationerne. Den største fare, vi har som kirke, det er at gå på kompromis med kaldet til, at Jesus er til alle. Og kaldet til at skabe et fællesskab, som faktisk kan rumme alle mulige forskellige mennesker. Sammenholdet i den tidlige kirke, det var baseret på den retning, som de bevægede sig i. Kristus. Kristus vendt. Åndsdrevet. Kærlighedsbevæget. Det var en bevægelse, en fælles retning, de var i. Hvis deres sammenhold var baseret på en enighed om, hvordan man skulle leve det kristne liv, så var de blevet splittet i atomer. Så var de endt alle mulige forskellige steder. Paulus er utrolig skarp på retningen. Der er ingen slinger i valsen, når det kommer til evangeliet om Jesus Kristus.
Men på alle andre områder, der udviser han en utrolig grad af fleksibilitet. Han siger faktisk sådan her et sted, uden det har jeg ikke lige fået på tekst, men der siger han sådan, at alt er blevet for alle, for i det mindste at frelse nogen, som man siger det i 1. Korintherbrev. Alt er blevet for alle, for det mindste at frelse nogen. Han havde en tillid til, at bare vi bevæger os mod Kristus, så skal tingene nok rette sig hen ad vejen. Jeg har haft det privilegium i det sidste år, at få lov til at have rigtig mange folketingspolitikere på besøg rundt omkring i danske frikirker. Vi har haft cirka en tredjedel af det tidlige folketing med rundt og besøge frikirker rundt omkring. Høre historierne, høre vidnesbyrden om, hvem vi er og hvem vi står for. Og hvis det er noget, jeg kan mærke, og som jeg tror, så tror jeg, at der er en ny tid i vores land, hvor der egentlig er nogle nye muligheder og nogle nye åbninger, som ikke har været der før. Jeg tror, at Gud har brug for i vores tid for mennesker med bevægelige og rumlige hjerter, der kan være med til at skabe en endnu mere åben kultur i vores lokale kirker rundt omkring. Vi har allerede vidunderlige, åbne, dejlige kirker. Men jeg tror, at Gud kalder os, når vi ser Jesus for alle, til at våge at tænke endnu større og endnu bredere. Til at have et sted, hvor mennesker de virkelig oplever, at her er der plads til alle. Her er der plads til mennesker fra den øverste magtelite. Her er der plads til flagrende kunstnertyper, nyrige, succesfulde igangsættere, intellektuelle. Her er der også plads til mennesker, som jeg refererede til Susanne før, som kommer fra LGBT. Mennesker, der kæmper på forskellige områder med deres seksualitet. Mennesker, der befinder sig et eller andet sted, hvor de er en vandring og ikke helt ved, hvor de ender hen af. Mennesker, der selv er usikre. Det er der plads til. Der er rum og plads til en menneske, uanset hvilken vej og retning du kommer fra. En af de ting, som jeg oplevede i mødet med de her politikere, det var egentlig, at jeg selv havde sådan en frygt i starten. Da jeg startede som generalsekretær, så kendte jeg ikke en eneste politiker på Folketinget. Jeg kan huske, at jeg skulle ind til mit første møde med Carl Holst, som var kirkeordfører for Venstre på daværende tidspunkt, tidligere forsvarsminister. Jeg kan huske, at jeg gik ind af Christiansborg og skulle til det her møde. Og når man ikke lige har prøvet det før, så er det sådan lidt stort, det der med, at jeg skulle komme ind på Christiansborg og møde en politiker. De var en anden liga end mig. Og fordi de var en anden liga end mig, så lå de lidt fjernt for mig, og så havde jeg sådan lidt en defensiv holdning i forhold til dem. Og egentlig sådan, ville ikke have de sådan, de var anderledes end mig. Men så kom jeg ind, og sidder og snakker med Carl, og oplever han enormt mødekommende. Og vi ender med at få en rigtig, rigtig god snak. Og det jeg opdager, der går derfra, det jeg opdager, men vi er jo alle sammen ens. Alle mennesker har brug for opmuntringer. Alle mennesker har brug for anerkendelse. Alle mennesker har brug for respekt. Alle mennesker har brug for, at der er nogen, der har brug for dem, at der er nogen, der gerne vil række ud til dem. Det har alle mennesker brug for. Uanset om man er toppolitiker, eller man er kendt ind i popverdenen, eller man overhovedet ikke er kendt, om vi har mennesker, som vi slet ikke kender til, så har alle mennesker det samme behov for at blive anerkendt, set og hørt og favnet. Det gælder alle mennesker. Og en anden ting, jeg så oplevede med, i de her samtaler, der var på Bornholm, da vi havde det her debatmøde, Det her med at lægge afstand. Jeg kunne se, da vi havde haft denne debat omkring køn, så kunne jeg se med de transpersoner, som var mødt frem. Jeg havde en samtale, der kørte et stykke tid med nogle af dem, inden jeg så gik ud til frokosten med Susanne. Og jeg kunne se i deres øjne, at der var lang afstand imellem os. Og jeg kan godt forstå, at de følte, at der var lang afstand imellem os. Vi har lige haft en debat, hvor jeg lige havde kridtet banen op og sagt, hvor jeg stod og så videre, så der var en klar ligesom retning. Jeg havde sådan et ønske om egentlig at gå hen og give dem en krammer. For jeg kunne se, at det var mange af dem var selvfølgelig altså meget sårbare mennesker. Og jeg ønskede egentlig at kunne favne dem. Men jeg måtte erkende, at der, hvor jeg stod, der stod jeg et eller andet sted, hvor jeg havde fået signaleret en afstand. Og signaleret, at dem, der hører til mig, der tænker vi sådan her, og der er det sådan her. Der vil jeg ønske, at vi som mennesker, at vi som kristne, der siger Jesus for alle, kunne få lov til at se mennesker i øjne og vise dem Guds kærlighed som det første. Fordi kærligheden baner vejen. Det kan godt være, at vi egentlig stadig mener, har de samme uenigheder bagefter. Men uenigheder før kærlighed, de er uovervindelige. Mens uenigheder efter kærlighed, det kan klares. Kærlighed gør en kæmpe, kæmpe forskel, og spørgsmålet er, hvad vi starter med. Det er derfor, Paulus siger, den, der elsker, ved. Der, hvor kærligheden også er den, der er elsket, ved. At når kærligheden kommer, så bliver problemerne og uoverensstemmelserne ikke så uoverstigelige, som vi ellers kunne regne med, de var. Jeg har en lille video, jeg gerne vise jer. Den er ganske kort. 45 sekunder.
Det er en video, og det er en video, som er optaget med en fra vores politikere, der var på besøg. Og grunden til, at jeg gerne vise denne video, det er Anne Halsboe Jørgensen, som er vores forsknings- og uddannelsesminister nu her. Jeg havde hørt hende til en konference inde på Christiansborg, hvor hun havde talt om negativ social kontrol i kristne miljøer. Og da jeg hørte det, så blev jeg sådan lidt, ikke så glad. Og så tænkte jeg, okay, vi er nødt til at gøre et eller andet, så vi fik inviteret hende til at komme og besøge, og det blev så Aalborg Apostolsk Kirke, hvor det lagde sig til rette, hun kunne komme og besøge den, og hun sagde ja. Og så kom hun, og da hun kom ind, så kunne jeg godt mærke, at hun var meget forbeholden. Og jeg kunne godt mærke, at der var afstand. Jeg startede med at sige, at det her, det er jo ikke Guds bedste børn, for det er ligesom referencekilden til der, hvor jeg havde mødt hende til konferencen, eller hørt hende til konferencen. Det her, det er ikke Guds bedste børn, og så sagde hun sådan, ja, det kan jeg nok regne ud, siden I inviterede mig. Så det var sådan ligesom der, hvor vi var, kan man sige. Men så havde Johannes og hans kone, vi viste hende rundt, fortalt om arbejde, der var masser, vi inviterede hende på et tidspunkt, hvor der var rigtig mange i huset, som kom og fik hjælp på forskellig vis, og så var der nogle vidnesbyr, nogle folk, der fortalte deres vidnesbyr om, hvad det her sted betød. Jeg bare gerne vise jer, hvad hun sagde efter, at hun havde besøgt os, efter hun havde hørt, I ser et lille kort glimt af en rigtig stor gut, som står der. Han var en gut, der normalt næsten aldrig sagde noget som helst, men til det her besøg, så stod han og sad han og fortalte Ane om, hvad den her kirke betød for ham. Og han siger, jeg kommer her hver uge og tager mad, og så går jeg hjem. Hver eneste uge, så inviterer de mig til at komme i kirke. Jeg er aldrig kommet nogensinde, men jeg er så glad, fordi de spørger mig hver gang, og de vil mig, de spørger, hvordan jeg har det, og de interesserer sig for mig. Og hans forældre stod udenfor og var måbne over, at den dreng turde sætte så mange ord på det, men det gjorde han. Men prøv at høre her, hvilket indtryk det gjorde på Ane. Jeg har været på besøg i dag i Apostolsk Kirke i Aalborg. Og det, der gjorde størst indtryk på mig, det var klart at se det stærke fællesskab, man møder i det øjeblik, man træder ind ad døren. Her er plads til alle. Man bliver mødt med respekt, med værdi, og man får sådan en følelse af, at her kan man faktisk være, uanset hvad man kommer med i bagagen. Her er man noget for hinanden. Det mangler vi generelt i vores land i øjeblikket. Der er mange, der er ensomme. Der er mange, der ikke føler, at der er brug for dem i den her verden. Og det rører mig at se, at der er steder som det her, hvor verden ser anderledes ud. Amen. Jeg bare viser den, fordi det bare for mig er et eksempel på, hvad der sker, når vi ser mennesker i øjnene. Hvad der sker, når vi får lov til at sætte kærligheden først. Hvad der sker, når vi får lov til at bryde fordomme ned, og vi får lov til at sige, Jesus for alle, det handler om at give plads til alle mennesker. Jeg sagde før det her med, om, at det farligste kompromis for kirken, det er ikke på teologiens område, men det er på det relationelle område. Jeg tror, at vi alle sammen har sådan en indbygget tendens i os, det gælder alle mennesker på hele kloden, vi har sådan en indbygget tendens i os, der handler om at kunne lægge afstand. Det handler om at nogle gange at blive lidt defensiv, hvis der er nogle mennesker, vi ikke rigtig er trygge ved. Så lægger vi smule afstand. Jeg var lige til noget, der hed Verdensballetten her, før vi kom til sommercamp. Det er sådan et event, hvor der er balletdansere osv. Så videre. Rigtig, rigtig flot udendørs event. Og jeg var inviteret på grund af noget familie, der arrangerer det osv. Og det blev arrangeret i Klampenborg. Lige der, hvor alle de rigeste af de rige, de bor. Og jeg kan godt sige, at da jeg sad der sammen med min kone og lyttede til det der, så havde jeg det sådan inde i mig, okay, det er sådan nogle rige mennesker. Altså, det er sådan der. Så kom den der afstand op i mig, og så tænkte jeg lige, hvad er det lige, du er gang med at forberede til sommercamp? Den der afstand, hvis det er en anden liga, hvis det er nogen, jeg ikke er helt trygge ved, hvis nogen, der er anderledes end mig, jeg er lidt intimideret, en lille smule misundelig, så dukker den der op lige med den der lille afstand, som vi bygger ind. Men det er jo ikke det, Jesus har kaldet os til. Jesus har kaldet os til at elske mennesker, til at se mennesker. Hvordan er det, at vi bliver mennesker med bevægelige hjerter, du og jeg? Hvis det er rigtigt, at Gud har brug for mennesker med bevægelige hjerter, hvordan bliver vi så mennesker med bevægelige hjerter? Jeg tror for det første, så er det en rigtig klog ting, at vi erkender, at vi kan være enormt defensive. Og vi erkender, at vi ikke ser vores egne blinde vinkler. Jeg anede ikke, at jeg havde så mange blinde vinkler, som jeg finder ud af, når jeg så faktisk møder mennesker. Da jeg stod i den debat, så gik det op for mig bagefter. Hold op, hvad havde jeg egentlig mange blinde vinkler? Hvor var jeg meget i forsvarsposition, uden jeg egentlig var klar over, at jeg var i forsvarsposition? Det var ikke kærlighed først. Det var kundskaber og ligesom tisse mit eget territorium af, som kom først. Men erkende, at der kan være en enorm defensiv tendens inde i vores egne hjerter. Den anden ting, der ligger i det, det er, når vi siger Jesus for alle hjerter i brand, det er netop at åbne vores hjerter. Og sige, jamen, der skal være plads
der tager også til de mennesker, som er i en helt anden liga end os. Dem, der er helt anderledes. Jeg hørte, jeg fik lige en mail fra Thomas Hansen, der er forstander i Hillsong her til morgen, hvor han skrev, at han kom lige fra en konference i London, eller i Australien, hvor han fortæller, at Australiens nye premierminister, Scott Morrison, han er en kristen, elsker Jesus, kommer i en pentekostal kirke, ligesom en af vores. Og da han blev valgt som premierminister, trådte ind til som premierminister, det var en lørdag, så blev han spurgt af journalisterne, hvad skal du lave din første dag som premierminister? Og så kigger han på det med den største selvfølge i øjnene, så siger han så, jeg skal da i kirke. Hvad skal jeg ellers gøre? Det er Australiens premierminister, jeg tænker, det er fantastisk, men det er også fordi, at der er et sted, hvor der har i mange år været mennesker, der har rummet bredt og har givet plads bredt, og det tror jeg, vi er fuld gang med som kirker, men jeg tror også, Gud kalder os til at våge at se endnu bredere, og til at våge ikke at blive intimideret, men våge at gå endnu længere. Så for det første, erkend vores defensive tendens. Det er hurtigt at erkende. For det andet, at åbne vores hjerte, give plads til alle, også dem, som er en anden liga end os. Og så handler det om at bygge bro, også til de mennesker, som vi ikke rigtig bryder os om. De mennesker, der gør dig lidt utrygge, som du synes er lidt besværlige, eller irriterende, eller trælse på en eller anden måde, at bygge bro til dem. Og for det tredje, så handler det om de ting, vi talte om før, om at være kristusvendt, åndsdrevet, og om at være kærlighedsbevæget. At det ikke er grænser, der definerer som kirker og som fællesskab, men det er retning imod Kristus Jesus. Jeg tror, at Gud er faktisk ønsker at gøre rigtig meget i vores land. Og jeg ved, det er blevet sagt rigtig mange gange, jeg har hørt det mange gange, men min oplevelse er, at når folk opdager, hvem vi er, og det oplever I jo alle sammen, når vi inviterer mennesker, så er de meget imponeret over det, de hører. Den største afstand, der nogle gange kan være imellem os og andre mennesker, det kan være en følelse af, at vi er smalsporet. Det er vi ikke, men vi har brug for at få talt det højere og tydeligere, at det er her et sted, hvor der er plads til alle mennesker. Og jeg havde sådan en oplevelse som for nylig, som rørte ved mit hjerte, og hvor jeg tænkte, hold op, hvad er du lige i gang med at gøre Gud i vores kirker? Hvis der virkelig er så mange mennesker rundt omkring i vores samfund, som et eller andet sted søger mod kristendommen, et eller andet sted vender sig mere og mere mod kristendommen, der er en åbenhed mod kristendommen, fordi vi i lang tid har haft så meget individualisme, så mennesker begynder at søge mod et eller andet, der kan give mening og retning igen. Gud, hvis det er det, hvordan kan vores kirker, hvordan kan vi tage imod de her mennesker, hvordan kan vi blive kirker, der måske får den samme oplevelse, som de gjorde i Australien? For 25-30 år siden i Australien, så var pinsevækkelsen ikke særlig stor. 10.000 medlemmer. I dag er den over 100.000, og hvis ikke der er flere end det, skete enormt meget i den tid. En stor udvikling. Måske kunne det også ske i Danmark. Måske i vores land, i vores tid, der gør Gud noget ude i vores samfund rundt omkring, som er en begyndelse, hvor menneskers hjerter faktisk bliver vagt. Men det kan godt være, det er mennesker, der er anderledes end os. Og der bliver vi udfordret, om vi tager det seriøst med Jesus til alle. Jeg slutter af med en lille historie. For et lille stykke tid siden, så fik jeg kontakt med en fremtrædende kulturpersonlighed i Danmark. Jeg har fået hendes okay til at fordele historien, men ikke hendes navn. Hun er kendt, kendt af stort set alle i det kulturelle miljø. Og jeg vidste, hun var en kristen. Og derfor så kontaktede jeg hende, fordi at jeg gerne ville invitere hende til et arrangement og prøve at ligesom finde ud af, hvad lå der i det, som hun stod for. Og da jeg talte med hende, så talte vi om en fælles bekendt, som vi havde begge to. Og hun siger om den her fælles bekendt, så siger hun så, at ja, hun er som en tiger, når hun skal fortælle folk om, hvem Gud er. Og så siger jeg, ja, det er rigtigt. I vores sammenhæng, så kalder vi sådan en type for en evangelist. Og så svarer hun og siger, ja, siger hun så, hun er en evangelist, jeg er en profet. Nå, siger så, det lyder da interessant. Hvad mener du med, at du er en profet? Jo, siger hun så, jeg har hver gang inden jeg starter med mit kulturelle arbejde, så starter jeg med at bede til Gud og læse i Bibelen. Og så oplever jeg, at Gud han giver mig tanker om fremtiden, som er med til at præge det arbejde, som jeg gør. Jeg tænkte, hold da op, så det var spændende. Hvor har du hørt om profeti på den måde? Jo, fortæl mig, da jeg var ung, da jeg var 22 år, så kom jeg forbi en frikirke og begyndte at komme der. Der var nogen, der bad for mig. Jeg modtog Helligånden, og så kom jeg væk og var væk af alle mulige andre steder. Men det har blevet hos mig. Og så spurgte jeg, har du ikke været i en kirke lige siden? Nej, siger hun så. Jeg har hørt Joyce Meyer og læst Joyce Meyer. Det er ligesom det, Joyce Meyer, sådan en kvindelig underviser på internettet, som man kan følge. Det er det, som har fulgt mig.
Og så aftalte vi så at mødes, og vi mødes, og vi spiser en frokost sammen, og så siger hun til mig, siden vi talte sammen i telefon, så jeg tænkte sådan lidt på det her med det profetiske. Og så oplevede jeg klokken 4 om morgenen, at Gud han vækkede mig, siger hun så, og gav en profeti til jer frikirker. Og for mig var det så lidt, nå, det var da spændende. Dejligt. Og hun gav et ordentligt køb, og sådan, du ved, sådan meget ydmygt, du sagde, så må I jo prøve det af, og I må se, om ånden bekræfter det for andre mennesker. Jeg kan jo tage fejl, og du ved, hele den der, så hun sagde det langt bedre, end jeg hørte en pinseprofet sige, han har sagt. Altså, det var virkelig, det var virkelig, virkelig godt. Og så gav hun mig den, og så mindede det mig om Peter med Cornelius' hus. Pludselig Gud, der vækker nogle mennesker, man aldrig havde set komme. Pludselig derude i folkehavet, så er der nogle mennesker, der popper op, og man tænker, hvad er det lige Gud i gang med at gøre? Hvad er det, han vil? Hvad er det for en udfordring, han giver os? Kærlighed først. Jesusdrevet. Kristusvendt. Åndsdrevet. At vi er kærlighedsbåret. Hvad er det, Gud kalder os til at være for nogle fællesskaber, der kan rumme, hvad det er, Gud gør derude? Og så gav mig den her profeti, jeg bare gerne lige dele nogle enkelte, læser lige nogle enkelte dele fra den, bare ganske kort, og så slutter vi af. Og når jeg læser det, så er det sådan sagt fuldstændig den her, man ro på, og du ved, nogle gange, så kan man blive sådan helt juhu, alt muligt andet. Men nu læser vi det ud, og så må ånden bekræfte det ene og det andet. Men for mig var det her egentlig en enorm bekræftelse på, hvor jeg tænker, hold da op Gud, du er måske i gang med langt flere ting, end vi aner, og måske skubber du på os som kirke til at udvide vores perspektiv og opdage, at der findes masser af mennesker derude, som vi ikke har opdaget endnu, som egentlig bare rigtig gerne vil have fat i det, vi har fat i, men de skal finde ud af, at der er plads til dem. Og de skal finde ud af, at der er mennesker, der har rummelige hjerter, og mennesker, der godt kan leve med nogle ting og sige herude, men de er kristusvendt. Prøv at høre profetien her. Der er noget undervejs i Danmark, og det har været undervejs længe. Nu kommer første bølge. I skal forberede jer. Jeg ser det som, at der fra nu af er omtrent et år til at forberede sig. For langt de fleste vil der være tale om en venlig bølge. En vækst, som, hvis I er forberedte, vil føles som en venlig bølge, som om gulvet hæver sig under jeres fødder, og I bliver kastet fremad. Ikke, men ikke voldeligt, ikke ubehageligt, ikke smadrende. En bølge, I har ventet på. Et stort, blødt skub opad og fremad. En kildrende glad fornemmelse. Der vil komme flere bølger. Jeg ser det som venlige bølger. Den første bølge gælder etniske danskere, hovedsageligt unge mennesker. Tal deres sprog, brug apps, brug mekanik. Deres musik, vær klar. Gud lader sig ikke begrænse af den ene eller den anden slags format. Det er hjertet bag, der tæller. Og så kommer der en senere bølge. Faktisk kommer der flere. Og vi er heldige, fordi væksten ikke smadrer os. Det bliver varme, venlige bølger. For nogle af jer, der er mest utålmodige og mest velforberedte, vil det næsten være en skuffelse. I vil tænke, var det bare det? Men for mange andre vil væksten være signifikant. Amen. Jeg er så glad, hvis vi får lov til at opleve det, som de oplevede i Australien. Det er en fantastisk god, signifikant vækst for mig. Og så må Herren tage os derfra, som han vil. Men det er ikke givet, at vi skal være den størrelse, som vi altid har været. Og det er givet, at vi skal være de mennesker, vi altid har været. For jeg tror, Gud, han har tænkt langt mere og langt større. Og han søger efter mennesker i denne sal og ude omkring vores fællesskaber, som vil åbne vores hjerter, bevægelige hjerter i brand, og som kan tænke i retning mod Kristus. Og så tager vi det andet hen ad vejen. Amen. Skal vi rejse os op? Kære Jesus, vi er taknemmelige til dig. Tak, Herre, fordi du aldrig har glemt vores land. Tak, fordi du aldrig nogensinde har glemt Danmark. Tak, Herre, fordi du aldrig har glemt dine løfter og dit ord. Tak, fordi du aldrig har glemt det profetiske ord, der er talt, og de enkelte mennesker, der er rundt omkring. Tak for det land, du har givet os. Et godt, venligt, dejligt land. Tak for alle de skønne mennesker, der er i det her land. Vidunderlige mennesker, som du har skabt, og som du elsker, og som du ønsker at drage tættere og nærmere til dig. Far, jeg takker dig for, hvad du gør i folkekirken. Tak for de mennesker, der drages imod dig der, og tak for den udvikling, der sker i folkekirken. Tak for de mennesker, hvis hjerter bliver sat i brand for dig i den sammenhæng. Og tak, himmelske far, for det samarbejde, der vokser og spirer frem imellem kirkerne, frikirker og folkekirker rundt omkring. For jeg takker dig for det. Og i aften, så står vi sammen, og så beder vi om i Jesu Kristi navn, at du vil opfylde det ord, som du har givet. Herre, du vil opfylde det ord
om, at det her land, det er elsket af dig. Og dine planer, de er langt større end vores. Jeg takker dig, far, for alle vores dejlige, fantastiske kirker. For alle de dejlige mennesker, som vi har i vores kirker i dag. Og himmelske far, vi beder om, at du vil komme med din ånd, og så vil du gribe fat i os. Og så vil du løfte os op og give os et endnu større billede og et endnu større perspektiv. Far, jeg beder dig, om du vil give os nåden til at se, at Jesus er for alle. At Jesus er for alle i hele det land, for de rigeste til de fattigste, herre. For dem, der ligner os, og dem, der overhovedet ikke ligner os. Himmelske far, tak fordi du rører ved mennesker, hvis hjerte vi troede var de sidste, du vil røre ved. Mennesker, der måske vi troede var længst væk, viser sig pludselig måske at være tættest på. Far, de mennesker, som vi ikke har nogen som helst relation til, pludselig opdager vi, at du har en relation til dem. Far, jeg takker dig, fordi du gør mirakler. Du gør overnaturlige ting, fordi dit rige, det er langt større end vores perspektiv, hvad vi ser. Og derfor så beder vi om i Faderens og Søndens og Helligåndens navn, at tak, at vi må få lov til at være med i den bevægelse. Med i den bølge her, hvad du gør. Få lov til at være klar til at tage imod, hvad du gør. Og lige der, hvor vi befinder os. Se menneskene omkring os. Lige der, hvor vi er. Se menneskene. Få lov til at bygge bro. Få lov til at møde med din kærlighed. Med din favnelse. Og se dem som mennesker, som vi kan opmuntre. Himmelske far, lige vores sammenhæng og vores kontekst, hjælp os at se menneskene, og hjælp os at skabe åbne fællesskaber, hvor der er plads, og hvor vores hjerter bliver udvidet, og vores kirker får lov til at række ud til endnu flere. Tak, himmelske far, i Jesu Kristi navn. Vi velsigner vores land, vi velsigner vores kirker, vi velsigner vores præster, vi velsigner vores ledere, vi velsigner alle frivillige, vi velsigner alle, der er med i vores arbejde. Herre, blæs din ånd af liv ind over os. Og må det ord, som vi har fået lov til at høre om venlige bølger, må det være et ord for dig, som du bekræfter og som bliver til virkelighed. Og lad os få lov til at opleve kirker, hvor der er plads til alle. I Jesu Kristi navn. Vi ærer dig, og vi lovsynger dig, Herre Jesus Kristus. Lovet være dit navn. Navnet over alle navne. Amen. Lad os prise Herren sammen.